Der er noget, der er skåret væk. Hjemme hos Bjørnsen hænger der malerier, han selv har lavet. Symbolikken er til at tage at føle på. Personerne på malerierne mangler alle sammen noget. Psykisk, der er det jo, der er man jo nærmest blevet sådan til sådan en slags intetkøn. For 3 år siden tog Bjørnsen til lægen, fordi hans penis var øm. På Odense Universitetshospital vurderede ledende overlæge Morten Bischoff Mikkelsen, at Bjørnsen havde en sjælden cancer på penis. Så er man nødt til at fjerne svulmelegeme med i penis, sådan at man er sikker på, at man har alt det sygevæv væk. Bjørnsen fik valget mellem at dø inden for kort tid, eller at få amputeret sin penis. Tanken om ligesom skulle miste sin penis, den er virkelig væmmelig og ubehagelig. Men samtidig så, når man kigger på sine børn og sin familie, jamen selvfølgelig skal man leve videre, ikke også? Så reelt er der ikke noget valg. Bjørnsen valgte amputeringen, men 1 år efter fik han igen smerter i skridtet. Aarhus Universitetshospital blev bedt om en vurdering. Nu viste det sig, at hvad man først troede var kræft, i virkeligheden bare var betændelse. Jeg skulle amputere min penis på et falsk grundlag. Det må eddermuk med heller ikke være rart. Det er meget ulykkeligt, at det sker, og at det er noget, som sker meget sjældent, men at det ikke er noget, vi vil kunne undgå sker i fremtiden heller. Efter fejlbehandlingen søgte Bjørnsen om erstatning hos Patientforsikringen, men i sidste uge fik han sit andet afslag. Patientforsikringen ønsker ikke at udtale sig, men skriver i en mail. Patientforsikringen skal efter klage- og erstatningsloven vurdere, om lægen har handlet som den mest erfarne læge på området vil have handlet. Hvis lægen har det, er det efter loven ikke muligt at tildele erstatning, heller ikke selvom det senere viser sig, at diagnosen var forkert. Erstatningen vil jeg have brugt til, skal man ligesom at forsøge min families tilværelse. Han havde håbet på 200.000 kroner i erstatning for de fysiske og psykiske men, han nu må leve med. Seksuelt, der er det jo kæmpe nedtur. Altså, det duer bare ikke. Så, ja. Det er godt, jeg har fået mine børn. Ja. Ja. Jeg har spurgt, om jeg ikke må få en elsker, men det må jeg ikke. Så.